sin største prøvelse i sin første store kamp for Hobro. Rasmus Festersen bliver reddet af Nybo. En opfølging, der går forbi. Endnu en kæmpe præstation af Alexander Nybo. Han er den kæmpe store held på straffespark. Først i en straffespark. En halv time mere end det, han var sat til at kunne. Pres på ham. Simon Ahl bliver reddet. Alexander Nybo i sin seniordebut med en afgørende redning, der spiller det hele over på Hobros fødder. Stakic imod Charles, der ikke får fat. Lamidi måske. Charles tipper den med frem. Og Kusk. Og den går næsten i mål. Super redning af Nybo. Reddet på stregen. Niels Bisp kaster sig frem. Nybo mod igen. Den så ud til at gå over hovedstødet fra Christian Kusk. Det er sådan i stedet for. Han starter med at tage et frispark. Og han slynger over til Nybo. Jamen, samme type bevægelse for den. Kastet langt op ad banen til. Sunne tager den selv det meste af vejen. Den falder for Festersen. Nej, den brænder han jo aldrig, den der. En af Superligaens allerskarpeste folk, der får foræret muligheden for at bringe OB foran med 1-0. Festersen. Og Thomasen. Skulason. Nybo med endnu en fantastisk redning. Han har gjort et majestætisk indhop i Alka Superligaen. Alexander Nybo, der ikke kunne bruges i Randers, har virkelig vist form. Makrini Falk. Sit læber touch en lille tunnel. Plastik Greve. Stor redning af Nybo. Nej. Alexander Nybo gør fremragende reklame for sig selv som rask savløser. Det anden en mod en, han har først. Alexander Nybo. Og så går det den anden vej. Kampen den lever nu. Mikkel Bækman sætter tempo. Ja. Og Richter trækker et gult kort. Castro. Fin fart, han skyder. Mathias Bassan. Mandskaber. Specielt de spillere, der startede inden og har været med i samtlige 111 minutter. Så skal vi følge det her. Thyssen! Stor redning for Nybo. Meget godt Roskilde-spil igen. I skal spille det hurtigt. Der er stærkt indgriben her. Alexander Nybo hårdt presset. Spændende unge keeper. Ja, meget spændende. De har fået jo Hobro. Han er imponerende. Hårdt presset her, går bare op og griber bolden, holder godt fast om i den. Han er sikker i alt, hvad han foretager sig. En del af årgang 95. Alexander Nybo kæmper lidt med fyldt op i feltet. Brøndby-spillere godt sat op, og en tilfældig bold, der falder ud til Boysen. Stadigvæk Boysen kan prikke til den. Godt reddet af Nybo. Ej, og så går den så ind i anden omgang. Boysen jubler. Spørgsmål om det er et Boysen-mål. Det er i hvert fald et Brøndby-mål. Ja, det ligner selvmål. Går ind som 10'er i mellemrummet til, at vi kan få, at vi kan ramme ham og flytte spillet højere op. Det er vores plan. Tak. Julesager igen flokkes de små, teknisk dygtige spillere. Julesager tvinger Alexander Nyborg til en udmærket redning. Der var den igen. De samles simpelthen som bier om honningmaden. Ja, alle sammen i samme side. Kamil Wilczek har fundet en vældig god position inde på midten. Julesgaard har set det, og her er Wilczek. Nej, det er Alexander Nybos store favn.
Ah, det er godt løb, han får taget her, Vilcek. Martin Mikkelsen er heldig med at dæmpe den direkte til Risa Duamisi. Stadigvæk Duamisi sparker langt. Øj, var det godt. Og en fantastisk redning af Nybo, for han har fingrene på. Hver får den op på overlæggeren.